Ja, så er jeg kommet på plads oppe ved vandrehjemmet i Narsarsuaq. Vandrehjemmet, det ligger lige herovre bagved. Men jeg kom hertil ved 3-tiden, og så har jeg fået slået teltet op. Fået ladet mobiltelefonen op med solcellerne. Været nede og fiske lidt, men uden at fange noget. Og lige for øjeblikket, så er jeg ved at spise min mad herovre bagved. Det er dejligt, der er helt stille her. Det er næsten larmende stille. Men jeg er træt. Det har været en lang dag. Jeg trænger til at komme ind og sove lidt. Men jeg er lidt bekymret for, at jeg vågner i morgen tidlig klokken 3 eller sådan noget, så jeg ikke kan sove mere. Så kan det jo hurtigt blive en lang dag i morgen også. Og man bliver ligesom nødt til at vende sig til det. I dag der får jeg hvor er den anden? Ja. Jægergryde. Jeg har jo booket mig ind på vandrehjemmet første døgn, altså på den måde, at jeg har lov at bruge faciliteterne med at lægge et telt ude mellem busken herude. Jeg synes ikke, at jeg vil ofre den pris, det koster, specielt ikke når vejret er så godt, som det er lige for øjeblikket. Men det vil være rart nok lige første dag. Jeg skal også bruge dem til at opmagasinere min bagage, når jeg i morgen, når jeg går videre. I morgen har jeg tænkt mig at gå ind til indlandsisen, og der vil jeg selvfølgelig ikke slæve på, hvad jeg skal bruge de 10 dage, jeg går til Qaqortoq. Så det skulle gerne opmagasineres her. Det skal de vel også have lidt for. Men jeg har lidt problemer med at få sorteret ud i, hvad jeg skal tage med, og hvad jeg ikke skal tage med. Så det kommer den første halvdel af i morgen nok til at gå med, og så skal jeg se, om jeg kan finde ud af at få dem til at opbevare det for mig, indtil jeg kommer tilbage på søndag, og så til Igaliku på mandag. Men i hvert fald, det har været en god dag. Flot vejr, stille, dejligt. Det er rigtig dejligt. Så nu vil jeg lige spise det sidste af min mad, og så vil jeg gå ind og kravle i soveposen. Hej. Jeg er kommet på en lille vandretur op mod Signalhøjen. Formålet var at finde en geocache, som jeg fandt her lidt tilbage. Og nu skal jeg bare lige finde ud til vejen igen. Der er sket lidt i området siden, at for 25 år siden, der er godt nok groet noget op. Det er virkelig flot her. Jeg tror, den her sti går ud af. Jeg må hellere stoppe, inden jeg ryger på røven. Hvorfor kan man ikke bare begrænse sig? Jeg fandt den her lejrplads lidt afsides i Narsarsuaq. Egentlig så ledte jeg efter et sted, hvor der bare var et eller andet alternativ til vandrehjemmet. Og så kom jeg op her, og dejlig plads, faktisk vist ved det hele plads. Der er sådan en sti her. Helt fint, klart vand, lige til at drikke, og det er lige bare ganske kort fra lejrpladsen, så den er simpelthen så perfekt, så jeg regner med, at jeg vil bruge den som udgangspunkt til småture, både i morgen og i overmorgen. Det vil så til kartoffelmos med beef jerky. 3 portioner, det er nok lige mere, end jeg kan spise. Men det smager okay. Jeg er heldig, for jeg har 4 portioner endnu. Godmorgen. Det er så lørdag. Vågnet op til en helt skyfri morgen.
Klokken er 6 minutter over 5. Det ser ud til at blive en helt fantastisk dag. Det har været en kold nat. Jeg tror, umiddelbart temperaturen har været nede på... Ja, det ved jeg sgu ikke. Men det var i hvert fald køligt. Jeg tror nok, at jeg skal have noget mere tøj på om natten for. Ja, det er da gået. Men alligevel. Der har været lidt køligt. I dag der har jeg egentlig tænkt, at jeg vil gå op på fjeldet der bag ved Signalhøjen. Der er sådan en sti, der går op på toppen af det her mellemlande. Og så ser jeg kan over til den anden side, og så prøve at lave nogle droneflyvninger over ved den isbræ derovre på den fjord derovre. Jeg tager med. Jeg pakker let, og så tager jeg med så, at hvis det skulle være, at jeg så kan overnatte i den der hytte, der skulle ligge derovre, den shelter. Men nu er jeg i hvert fald, nu trænger jeg lige til en kop kaffe og et morgenmad. Og så håber jeg kan se, at det er begyndt at lysne derinde over indlandsisen, så forhåbentlig så bliver der lidt varmere lige om lidt. Ifølge vejrmeldingen skulle det blive en rigtig flot dag, så det håber jeg på. Det satser vi lidt på. Jeg fandt ruller. Jeg fandt noget tid siden, jeg har fået sådan noget. Havgrund jeg købte. Så er jeg oppe i solen. Nogle timer siden jeg startede. Og den hårde opstigning, det er temmelig stejlt det sidste stykke her. Men det gik da. Det kan godt være, at jeg skal finde noget alternativ på vejen ned. Men jeg kan faktisk se min lejr dernede. Der er nogen, der står noget om, at det kan betale sig at gå tværs hen over mellemlandet her, og så gå ned hen i hospitalsdalen eller ved indlandsisen, og så tage den ud gennem hospitalsdalen. Nu må lige
se, hvad jeg beslutter mig for. Men nu skulle det være knap så slemt. Det næste stykke. Men vi får jo se. Jeg er nu ved at være godt op på toppen. Her bag ved mig. Derinde. Der kan man se Kvanefjeldet ved Narsaq. Kvanefjeldet, det er der, hvor den meget omtalte uranmine ligger. Hvor et stort firma kan være lov at bryde efterforske efter andre mineraler, men det ser ikke ud til, at de sådan rigtig får lov. Så kan vi se dernede over på den anden side, der ligger Qasigiarsuaq. I øjeblikket der er der en flyver, der er ved at lægge an til landing her i Narsarsuaq. Men Qasigiarsuaq, det var der, hvor Erik Røder slog sig ned. Gibraltar. Og så kan vi ellers gå rundt der. Vi kan faktisk godt se indlandsisen op på helt inde bagved derinde. Se hvor højt den ligger i forhold til fjellene. Og så har vi brejen, eller isen ved Narsarsuaq, brejen ved Narsarsuaq, der ligger derinde. Og jeg skal sådan set lidt derover af for at komme over, så jeg kan kigge ned i isfjorden på den anden side. Turen den har taget lidt længere, end jeg havde regnet med, men det sker altid for mig. Men går det helt galt, så overnatter jeg i den shelter, der ligger herinde. Så må vi se. Jeg skal lige vurdere, når jeg kommer frem, fordi det tager jo noget tid, og jeg skal helst ikke gå ned, hvor der bliver mørkt. Men nu må vi se. Det går i hvert fald godt forløb. Så er jeg fremme ved udsigtspunktet. Det er fandme flot. Skal I se. Hvad så? Det kan man vist godt sige, at det er sgu flot. Det hele turen var i hvert fald. Nu nyde udsigten lidt. Og så har jeg bestemt mig til at... Der er en shelter heroppe. En lille 3 kvarters gang herfra. Så vil jeg overnatte der. Fordi at det er nok taget en 4-5 timer at gå ned. Og ja, det var sgu hårdt nok at gå op. Så jeg tager det lige med ro her. Og så går jeg ned mod en tidlig, lige snart det bliver lyst. Så det er planen. Nu vil jeg i hvert fald lige sidde og nyde synet her.
Godmorgen. Jeg startede op fra shelteren i morges klokken lidt over 4, halv 5, og jeg bevægede mig nedad. Jeg er nu nået godt 300 højdemeter ned, vil jeg tro. Og det er en dejlig morgen, der er overskyet, men egentlig pænt vejr. Jeg startede op med det lange undertøj, det hele på, og så har jeg skiftet til almindelig tøj heroppe. Jeg vil lige se, at jeg er nået ned i den højde i indlandsisen dernede. Det er sådan en Sarsøjbræen, der er der. Og stien, den går så derned her, så skulle jeg komme ned på vejen ned i Blomsterdalen. Det bliver godt at komme ned. Jeg har indkvartering på vandrehjemmet, så jeg kan også få et bad og alt muligt, og så kører jeg videre til Igaliku i morgen. Ja, det er så det officielle udsigtspunkt for vejen i Narsarsuaq. Det er godt nok også imponerende, ikke? Man kan også gå ned og klappe isen, men det har jeg prøvet. Det er en lang tur ned og en lang tur op, så den tror jeg, vi springer over den her gang.